Når jeg spørger børn, jeg har spurgt rigtig mange børn i forskningsprojekter, hvad er det værste? Og der siger næsten alle børn, det værste er, når de voksne skælder ud, når de voksne schæfter. Det er det værste. Børn siger til mig, jeg lukker ørerne, og jeg har en nøgle, og så kan jeg låse, og så gemmer jeg nøglen, så kan de voksne ikke finde den. Det er noget af det værste, der kan ske med mindre børn. Det er, at de lukker ørerne, og når de så begynder i skolen som 6-årige, så har de lukket ørerne. Og en del får dem aldrig åbnet mere. Og det er jo stik imod, hvad vi som pædagoger vil. For som pædagoger, der siger vi jo, at vi må særligt hjælpe de børn, som har det værst. Men her gør vi altså det modsatte. Der sidder 2 5-årige hjemme i den enes hjem, sådan ved bordet, spisebordet omkring hjørnet, og så siger den ene, hvis man sad sådan i børnehaven, min børnehave, så fik man schæft. Så siger den anden, det får man også i min. Og i børnehaven i det hele taget, der ser det ud som om cirka 60% af 5-åringerne og 6-åringerne, de siger, vi bliver skældt ud. Og hver 5. barn siger, jeg bliver skældt meget ud. Så er det sådan, at i familierne, der viser forskningen, både her og internationalt, at det er omkring 85%, 90%, der oplyser af forældre, der oplyser, at jeg har skældt mit barn ud inden for den sidste uge. At de børn, som får mye schæft i familien, der vil være en tendens til, at de også får mye schæft i skolen eller i barnehaven. Mit arbejde består jo dels i egen forskning, og dels i, at vi har gennemgået alt, hvad der findes internationalt om skæld-ud-forskning, om schæfting. Men det, der viser sig, det er, at voksne, som ikke husker at være blevet skældt ud, de har et mere positivt livssyn, og de skælder heller ikke deres egne børn ud, og de er typisk taknemmelige over for deres forældre. I slutningen af hver kapitel samler jeg op på, hvad er egentlig vigtigt at huske på, og hvad kan man gøre. Det er en praktisk bog, og så er det jo selvfølgelig også en teoretisk bog. Men teori skal jo springe ud af praksis, ellers dur det ikke til noget. Når du siger schæft mindre, så begynder du at tænke, hvornår er det, jeg schæfter mest?